Der sker altså noget dernede. Hun står i et stald, lige da vi kørte over krydset. Ja. Så hun blev trukken frem og tilbage hver dag, så trafik og sådan noget. Det er bare lige meget. Hvad med, hvordan er det? Har hun været med ud til nogle stævner eller noget? Det er sådan bare lige for at høre, hvordan... Og er hun nem at læse en trailer og have med? Super. Fordi det er sådan noget, der er vigtigt, også fordi jeg er jo ikke den, der er så vild med at skal... Det gider vi heller ikke, så det lærer de også. Ja. Nu er den postmand næsten selv. Det er jeg altid så imponeret af, når jeg ser dem der. Når også de skal have den ud, de går bare ind og løsner, og så går den bare lidt lige så fint ned. Vi har ikke givet til hende, vi har ikke sagt. Altså, Fantastisk god kvalitet. Hun er en rigtig pæn hest. Jamen det er det. Ja. det er ikke bare sådan, det er ikke det, Nej.